Ja, det er også en sej ting. Spielfeld Nummer 1, Juliane against Marie. Spielfeld Nummer 1. Vi skal ind i en anden halv, skal vi spille Jonas Mikkelsen fra Grænsted mod Mads Olesen fra Varde. Vi skal sagt ind i den anden halv, hvis en af jer kommer op og henter en dommersæde. Det var vi på vej til noget. Kom så.